I denne video vil jeg vise, hvordan man under VMware Workstation sætter et domænebaseret netværk op på Windows Server 2008 med Windows 7 Workstations. Inden jeg går i gang med at lave den første virtuelle maskine, vil jeg lige kigge på Edit og Virtual Network Editor for at se, hvilke netværk som VMware har sat op. Jeg ønsker at bruge et natnetværk, og det er VMnet 8, det drejer sig om. Og inden jeg kan bruge det, ønsker jeg lige at disable DHCP-serveren på den, fordi jeg sætter den op under min Windows Server 2008. Samtidig skal jeg lige finde ud af, hvilken subnet det drejer sig om, og det er et klasse C subnet 192.168.40.0. Og under NAT settings kan jeg se, hvad default gatewayen er. Og det er så hostadresse 2 under netværket, under subnettet. Hostadresse 1 bliver brugt til adapteren til værtsmaskinen. Så den første frie adresse, som jeg kan bruge i det her subnet, det er hostadresse 3. Jeg lukker igen. OK. Og begynder nu at kreere den første virtuelle maskine, som jeg skal bruge til min 2008 server. Jeg vælger en typisk installation og trykker Next. Markerer, at jeg vil bruge eller installere operativsystem senere. Klikker Next. Under Microsoft Windows vælger jeg Windows Server 2008 og klikker Next. Nu skal jeg have navngivet min virtuelle maskine, og den kalder jeg Server 1. Next. Og jeg vælger at bruge default-værdierne til den første virtuelle harddisk. 40 GB og Finish. Da jeg til den her server har til opgave at lave op til 3 partitioner, et C, D og et P partition, sætter jeg en ekstra virtuel harddisk på, for at kunne bruge de sidste 2 partitioner på den. Jeg klikker på VM, jeg klikker på Settings, og så adderer jeg en ekstra harddisk, og der bruger jeg også bare standardværdierne. OK. Jeg undersøger lige min netværksadapter, og den er sat til NAT, hvilken passer fint ind i vores gram. Og så mangler jeg egentlig kun at sætte eller mounte det installations-ISOs, som vi har downloadet fra MSDN. Og så er jeg klar til at installere. Jeg bruger Use ISO Image og Browser og henter min ISO Image under min MSDN Downloads 2008 dataserver her. OK. Så nu er den virtuelle maskines hardwareopsætning eller virtuelle hardwareopsætning klar, og jeg klikker nu på Power on this virtual machine, og så skulle installationen gerne gå i gang. Jeg sætter den op til at have dansk dataformat og dansk keyboard.
og installere. Så bliver jeg bedt om at selektere den udgave af Windows 2008-serveren, som jeg ønsker at installere fra, og til det her domænebaserede netværk er det nok at bruge en almindelig 2008 standardserver. Jeg klikker Next og accepterer licensbetingelserne og klikker på det eneste, jeg kan vælge i det her tilfælde her, nemlig Custom installation. Jeg bliver nu promptet for, hvilken harddisk af de 2 virtuelle harddisk, jeg har lavet, som jeg ønsker at installere Windows på, og det er så disk 0 og Next. Og nu går selve installationen i gang. Installationen løber på cirka en halv time til 3 kvarter på en almindelig moderne maskine, så jeg vender tilbage, når den tid er gået. Efter installationen af VMware Tools skal maskinen lige restartes igen. Og logger på igen. Og det første jeg gør nu herefter, det er lige at initiere den ekstra harddisk jeg har lavet til VMware. Og det gør jeg ved at trykke på Start, Administrative Tools og Computer Management. Og under Computer Management vælger jeg Disk Management. Og initiere harddisken. Sådan. Efterfølgende skal jeg lige have flyttet mit CD-ROM-drev, fordi det har et drevbogstav, som der ifølge opgaven skal bruges til mit datadrev. Så jeg højreklikker på min CD-ROM-drev og siger Change Drive Letters, og den
laver jeg så til e-drev. Ja. Og jeg sætter en ny simple volume op på den anden disk, jeg lige har initieret, og bruger halvdelen af drevet til mit D-drev. Giver den en label på data. Og laver også lige p-drevet. Det var det. Logger computer management. Og kigger nu på Initial Configuration Tasks. Det rigtige at gøre, eller det hurtigste og nemmeste at gøre, det er at følge listen fra toppen af og så ned efter. Først så skal man så sætte tidszone, og i det her tilfælde her befinder vi os i Danmark +1, og Copenhagen som hovedstad, så den er i orden. Det næste der så er, det er, at vi skal konfigurere netværket, fordi en Windows Server altid bør have en fast IP-adresse på sit interface. Klikker på konfigurer og properties og går ind under TCP/IP version 4 og ændrer properties til en fast IP-adresse, og det var så 192 168 40 40 og 3. Undskyld. 2'eren var jo default gateway. Subnetmasken og default gateway 192 168 40 2. Og DNS'en ønsker jeg, at jeg skal køre på den lokale maskine her, så jeg giver adressen på IP-stacken, som er 127.0.0.1 og siger OK. Jeg giver ikke nogen værdier til TCP/IP version 6, da jeg ikke ønsker at bruge den. Det giver godt nok en lille warning senere hen, men den ignorerer vi bare. Ja, vi kan nu se, at vores netværkskort er sat op med en adresse i det rigtige subnet,
og vi skal nu have givet vores computer et navn. Jeg ændrer det genererede navn til server 1 og siger OK. Og den bliver så gjort opmærksom på, at når jeg nu ændrer navnet på min server, skal jeg også lige genstarte maskinen. Det siger jeg OK til, og close, og siger ja til at restarte. Jeg logger på igen. Og jeg ønsker nu at tilføje nogle roller til serveren, og jeg klikker på Add Roles, Server Roles. Og den første rolle, jeg ønsker at tildele serveren, det er Active Directory Domain Services. Den skal installeres for sig selv, så jeg markerer den og trykker Next og installerer. Nu har jeg installeret selve servicen, så vil jeg også godt lige promovere min maskine til at være domænekontroller, og det gør jeg ved at gå ind under Run og skrive DC Promo og klikker OK. Herefter bliver jeg mødt med wizarden for Active Directory Domain Services installation, og jeg klikker Next på side 1. Og Next. Og da det her er den første server i domænet og også i Forest, så klikker jeg for Create a New Domain in a New Forest. Next. Den kommer så og beder om det fuldt kvalificerede domænenavn, og til vores brug her har jeg valgt at bruge et navn, der hedder testdom.local. Og local bruger jeg, fordi det ikke giver konflikter med .dk.com, som andre kan gøre til eksisterende webserver, der kører. Next. Efter bliver jeg spurgt om, hvilken funktionalitetsniveau jeg ønsker at køre på, og da det her er den eneste server i netværket, kan jeg lige så godt vælge at bruge den højeste funktionalitet. Så jeg vælger Windows Server 2008 og klikker Next. Jeg ønsker også, at der skal være en DNS-server installeret. Og her får jeg så den advarsel, som jeg omtalte tidligere, nemlig at der er dynamiske adresser assignet til netværket, og det er fordi vi kun indsatte en fast IP-adresse til TCP/IP version 4 og ikke til version 6. Men eftersom vi ikke bruger version 6, kan vi roligt sige yes til det her. Den fortæller så, at der ikke er nogen DNS'er, der kan delegeres ud til, og det er også rimelig nok, da det her er den første DNS. Vi siger yes og bruger default placeringerne til systemfiler. Den prompter så for et passord til restore af Directory Services. Det får den her. Og jeg har så mulighed for lige at gennemse de parametre, som jeg har sat på, om det er de rigtige, og siger nu next.
Selve installationen går nu i gang og kører et par minutter. Og det var det. Herefter skal serveren restartes igen, og jeg klikker på Restart Now. Og jeg logger på igen. Her er der nu de sidste roller til maskinen. Det drejer sig om Windows Deployment Services, File Services og DHCP server. Jeg klikker Next. Next. I forbindelse med mit opsætning af LAN DHCP-server bekræfter jeg det oprindelige adapteradresse, jeg sat på, nemlig 43, og mit domænenavn testdom.local. Ønsker ikke at bruge Wins, da jeg kun har nyere operativsystemer i mit netværk, og er nu klar til at addere et scope til min lokalnet. Jeg kalder scopet LAN, og startadressen den er 192 168 40 og 20, og det sidste med plads til 30 PC'er i mit netværk, og subnetmasken 255 255 255 0 klasse C netværk, og default gatewayen var jo 192.168.40.2, som fremgik fra virtuel netværkeditoren, da vi startede. OK. Og det var LAN, jeg vil kalde den. Sådan. Næste. Da vi ikke ønsker at bruge DHCP til version 6 support, så vælger vi at køre den stateless. Next. Og køre med default værdierne her. Next igen. Til at authorize den. Og så bliver vi spurgt, om der skal yderligere features på til vores fileserver. Vi ønsker den egentlig kun som en almindelig fileserver, så derfor siger vi bare next. Nu har jeg igen muligheden for at gennemse parametrene, og efter gennemsning så trykker jeg install, og så kører installationen af de sidste roller til Windows serveren igennem. Sådan.
Jeg ønsker nu også lige at give mulighed for at kunne bruge Windows Server Backup, og det er en feature, som jeg så skal have added. Og Windows Server Backup feature. Next. Og install. Sådan. Nu er jeg ved at være klar til at gå i gang med den egentlige customisering af serveren. Og det første jeg lige vil gøre, det er at gå ind i Active Directory Users og Computers. Under mit domæne vil jeg så lave en ny Organizational Unit, og jeg vælger kun at lave en til produktionsafdelingen i første omgang og produktionsteamet under den. Så jeg laver en Organization Unit, der hedder produktionsafdeling. Sådan. Og under produktionsafdelingen tager vi lige selve produktion. Sådan. Under produktionsgruppen tager vi lige og putter en enkelt person ind også. Nemlig en template user, som hedder TMP produktion. Next. En template user bør altid disables, så den ikke risikerer at blive misbrugt. Og jeg ønsker ikke, at mine brugere skal forces til at lave det passord om fra starten af, så jeg siger, at passordet ikke udløber for de her personer. Og så sætter jeg next på den her og finished. Nu har jeg en template user, og den template user går jeg ind i properties på ved at højreklikke og sætter profilen op på vedkommende. Da der er blevet udleveret et login bat-fil til mit login-skript, angiver jeg den her. Jeg prøver lige igen med cursoren aktiveret. Og samtidig skal jeg også lige sætte et H-drev op til mine brugere. Og det H-drev, de skal pege på server 1 og brugere, som default værdien er. Hvis jeg er i tvivl, kan jeg gå ind under start. Jeg ønsker at køre den ind under en share, som jeg kalder brugere, og den lægger jeg på D-drevet. Man skal huske, når man har et drev, der bliver brugt under Windows Server, at man lige går ind i Properties og kigger på Security, fordi Microsoft har for vane at give flere end
man egentlig ønsker lov til at arbejde på de her drev her. Så jeg går i edit, og så fjerner jeg lige everyone, og jeg fjerner users, sådan så der kun er system og administratorer tilbage. OK. OK. Brugere har nu det samme, og det er fint. Jeg skal så bare have lavet den her til share. Og i det her tilfælde her, så ønsker jeg, at jeg kan share med almindelige, eller samtlige, authenticated users kan bruge den her med update, fordi så styrer jeg hele min sikkerhed fra security. Jeg går ind og siger domain users. OK. Jeg sætter den op til at bruge environment-variablen username og apply. Samtidig så skal jeg egentlig have lavet den til member og en security gruppe, men jeg skal først lige have lavet security gruppen, så den adderer jeg nu her til en ny group, security gruppe, og den security gruppe kalder jeg produktion. Det skal. OK. Og så går jeg igen ind i min template user. Igen. Der. Og properties, og gør den til member af den nye security gruppe her, som hedder produktion. Sådan. OK. Nu er jeg så klar til at lave den første bruger og ved hjælp af min template user, men den vil så kunne bruges til efterfølgende brugere også. Så jeg klikker på min template user og siger copy, og jeg copyer den så til den første jeg skal bruge her, det er Sune Fendersen, eller Fender. Så jeg sætter Sune Fender ind her, og jeg kalder ham de to første cifre af hans fornavn, og det første er hans efternavn. Husker nu at sætte accounten enabled, og sætter et initieret passord ind som den første. Sådan. Hvis jeg nu kigger på Sune Fender her, som er user, og kigger på, hvordan og hvorledes min data ser ud,
på mit datadrev, så har jeg her under brugere, der har jeg min template user, og jeg har Zoom Defender. Og hvis jeg kigger under properties på den her, så er der en share, der sætter Zoom Defender til at være en co-owner på den her. Og samtidig ejer Zoom Defender datasættet, mens der ikke er andre end administrator og system, der har adgang til hans private datasæt yderligere. Ja, nu er Zoom Defender sat op, og så skal vi egentlig til at prøve at lave den første workstation. Jeg klikker på lukning af det her, og går i start, administrative tools, og i Windows Deployment Services, ekspandere servers, og højreklikker på min server og konfigurere. Next. Og efterfølgende har den et forslag til, hvor installationsimaget skal ligge. Den flytter jeg lige til mit D-drev. Men en remote install er okay. Jeg siger next. Og fordi at min server samtidig med at den er domæneserver også kører DHCP, så er jeg også lige nødt til at markere port 67 og PXE client. Jeg klikker next. Jeg ændrer det, så den svarer på alle forespørgsler fra computer om at få lov til at installere. Ellers så vil den ikke kunne tage de nye, jeg laver. Under produktionsenvironment vil man muligvis sørge for at styre det ved hjælp af, at det kun er kendte klientcomputere via MAC-adresse, man bruger. Jeg trykker Finish. Og default er der et vinge i Add Images to Windows Deployment Services Now, og det kan jeg godt bruge på nuværende tidspunkt, så jeg trykker Finish. Og så kommer den nu og spørger mig om, hvilke images jeg skal køre på det. I det her tilfælde her, så ønsker jeg så, at min CD-ROM-drev hernede, det bliver ændret fra at være det installationsimage, som jeg havde oprindeligt, til nu at blive Windows 7. Så jeg går lige ind i min MSDN igen, og så tager jeg en Windows 7 Professional 32 bits, klikker det image ind og siger OK igen. Sådan. Og så browser jeg via Wizarden, der browser jeg nu, efter lige at have lukket prompten på grund af mounten, så browser jeg mig nu ind i computeren og hen til mit CD-ROM-drev og siger OK, og trykker OK igen. Next. Wizarden kommer nu og siger, at der ikke er nogen gruppe til at putte images ind i, og den foreslår så en navn, der hedder Image Group 1, og det kan jeg godt bruge, så jeg siger bare Next. Nu er den så klar til at hente fra E-drevet ind i Image Group 1, og den har opdaget, at der er et boot image, og der er 5 installationsimages. Så jeg trykker Next, og så går den i gang med at hente dataene fra ISO-filen, der ligger på det virtuelle CD-ROM-drev. Alle imagene er nu læst ind i Deployment Services, så jeg klikker Finish og lukker Windows Deployment Services. Jeg mangler nu at lige sætte op, så jeg kan få et standardnavn på de maskiner, som jeg adderer ind via den her. Og det gør jeg ved at klikke på Start.
og på Administrative Tools, ind under Active Directory Users og Computers. Jeg går ind under Domain Controllers, højreklikker på min egen server, Properties og ind under Remote Install. Ind under Advanced Settings, og her der ønsker jeg så at customisere det navn, som min workstation skal have. Og jeg ønsker egentlig, at de kommer til at hedde VS 1, 2, 3, 4 deroppe af. Så jeg skriver, VS. Og så ønsker jeg et tocifret nummer. OK. Og jeg plejer den her. Sådan. Lukker den her ned. Nu burde jeg så være på plads til at kunne lave en ny virtuel maskine. Igen en typisk. Og med installation senere. Microsoft Windows. Denne gang en Microsoft Windows 7 32 bits. Next. Og jeg kalder så den her VS1 for den første af dem. Klikker Next og vælger standardstørrelsen til den virtuelle harddisk. OK. Hvis jeg nu ser på den, så har den en netværksadapter, der sidder i NAT. Det betyder, at den er i samme netværk som min server, og det er jo egentlig det, vi ønsker, fordi den også samtidig er i netværket til i samme subnet som den default gateway, der er nævnt og customiseret op i DHCP. Så jeg starter nu den virtuelle maskine, og det er jo en virtuel maskine med en scratch harddisk, så må vi jo se om deployment services den virker. Power on this machine. Den kommer og beder om at trykke på F12. Det gør jeg så. Den finder min deployment services, og de går i gang med at downloade filer til installationen. Hvis vi kigger på IP-adressen, kan vi se, at det er serverens IP-adresse, den får det herfra. Jeg bliver nu spurgt om, hvilket keyboard og lokalisering, som jeg ønsker at bruge til min installation. Og jeg ønsker, at det er dansk lokalisering og dansk keyboard, så det vælger jeg og trykker Next. Og så bliver jeg promptet for at logge ind til mit domæne. Og det var jo testdom. Og jeg skal bruge administratoren. For ligesom at kunne addere det her til Active Directory. Klikker OK. Og bliver så promptet for, hvilken version af Windows 7 jeg vil installere. Jeg ønsker at installere en professionel. Og klikker Next. Den skal installeres på den eneste virtuelle harddisk, jeg har defineret til den her virtuelle maskine. Next. Og nu går installationen i gang via netværket.
Og igen skal vi så lige have sat regional opsætningen på. Og det var så igen Danmark. Og next. Og vi skal så lige have en bruger på her. Og vi sætter lige til +1 Copenhagen. Next. Jeg prøver så at logge på med Sune Fender og hans passord. Og som det kan ses, så har jeg ikke lov til at oprette under mit eget drev, hvilken måske kan komme bag på nogen. Og problemet her, det er, at jeg ikke har fået sat min share options op rigtigt. Så hvis jeg går tilbage i min server her, og går ind på mit share bruger under D-drevet, ja, properties, så kan vi se, at sharing i øjeblikket på users var sat til, at de var readers. Og det vil sige, at selvom man har sat security til at være read og write, så vil du stadigvæk kun have read i gang. Så vi er nødt til at sætte domain users til at være co-owners på det her, og sætte den op igen. Der. Og skifte over til workstation. Og så prøver vi lige igen, om vi nu har fået ændret vores og det har den. Og det er jo herligt. Ctrl S og sætter den ind. Yes, og jeg kan få lov til at delete min fil igen. Jeg har ikke sat nogen andre shared biblioteker op på serveren endnu, og jeg har heller ikke customiseret login-bat-filen så til login-skriptet, så der bliver mappet de rigtige netværksdrev. Men det følger de samme retningslinjer, som hvis man har haft dem under 2003 server. Så det her må være en hurtig gennemgang af, hvordan at man får et domænebaseret netværk op og kører under VMware eller VMware Workstation.